der, ikke? Ja. Demon. Jeg synes, det kunne være sjovt, hvis vi alle sammen rendte rundt i boxershorts, eller sådan noget der, som Tom. Det er smidt ud sådan noget. Det kunne være sjovt. I kan ikke vende på samme måde. Vi skal tage sammen, jo. Seriøst, prøv at se nogle ben. Det har jeg ikke nogen med. Hold kameraet op til dig her. Jeg er klar nu. Alle kalde sig Jeg var ude. Og så må vi se fremøderne. Hej derude. Det var nu for. En halvøj. Man kan jo ikke... Nej, men jeg skal have en ny, tror jeg. Hvad? Nu? Nej! Hvem kommer til at først? Okay, ja, det er kvartfinalen. Det er kvartfinalen. Ja, hvem går først? Det er godt klart. Vi ved selv, der er en eller anden, der kan noget der. Det har han lært ned fra... Hvad skal I bruge? Hvad er der sket med bare at drikke? Det er slet ikke hyggeligt, det der. Det er da ikke hyggeligt. Hey, på det højre. Det synes jeg ikke, det er. Jeg synes, det er latterligt. Jeg synes, det er plat. Så skal jeg spille Ludo i stedet for. Ja. Er der ikke flere? Tæt 6 på det? Det står ikke. Nej. Du, jeg er slapset. Bare lige have Carlsberg. Gider du bare lige holde den eller? Du spiller forkrav på det. Kom nu lidt hurtigere. Det er fedt der.